Ja, så er vi ude for at finde noget agurk og nogle tomater. Og så kommer jeg jo lige forbi her en lille shop, der ligger helt ude til vejen. Faktisk til Tiny Beach og til, hvor jeg selv bor. Jeg skal have nogle tomater, og så skal jeg have nogle agurker. Og så skal jeg hjem og lave vores smoothie med vores power, pulver, grøntsager. Her har vi en kanon. Bakme kanon. Gul frugt ind i. Dejlig sød, frisk. Majs er der også her. Også dejlig. Forskellige varer. Årstidens frugter. Her i Thailand. Hjem, hjem, nej. Hjem, nej. Hjem. Ja, okay. Så er der en shop med årstidens frugter. Og her er Y-krydset. Går du til venstre, kommer du ud til Tiny Beach. Går du til højre, så kommer du også ud til Tiny Beach. Ja, så fik jeg købt de her to forskellige slags. Den ene, det er sådan de her tomater fra Isaren. Og så er der ganske almindelige agurker også her fra Isaren. Alt i alt, det gav 15 baht for tomater og 20 baht for agurker. For det, du kan se her i billedet, der er kilo af hver. Altså 35 baht. Alt i alt, det er jo sådan cirka at sige 7 kroner begge dele. Jeg ved godt, du kan ikke bruge de her priser i Danmark, men det kan du i Thailand. Altså, det er bare så du ved, hvad det koster her, hvor jeg bor. 15 og 20 baht per kilo. Skyld dem i ren vand. Tag vandet væk, og så går vi maskinen her klar. Og så skal vi jo bare have nogle grøntsager gjort til vand, juice. Ja, det larmer lidt, men jeg vil godt lige vise, hvordan det ser ud, når man bliver det her oppe i. Agurk og tomater, det fik vi det her ud af. Jeg har her min mixer. Jeg har her mine grøntsager i væske. Jeg har et frisk, tom glas. Så første gang der tager jeg en halv skefuld kål, og en halv skefuld broccoli, og en halv skefuld wheatgrass. Det er det her rigestrå. I den unge alder, man tager og laver om til pulver. En halv teskefuld wheatgrass, altså risgræs. En halv teskefuld op i dit glas. En halv skefuld broccoli op i glasset. En halv teskefuld kål op i dit glas. Det er de tre ting, du skal bruge. Nu har jeg de tre forskellige grøntsager i pulverform hernede i mit glas. Så deler jeg den her portion i tre glas. Lad os nu sige, at det er 600 ml. Så tager jeg 2, 4 og 6, altså tre glas op i mit glas her. Så nu har jeg et glas med mine tomater, mine agurker, mit wheatgrass, mit broccoli og mit kål. Det er alt sammen et glas. I det glas her, og det er altså mange rigtig gode ting, der er bare i det ene glas her. Jeg har stadigvæk 700 ml tilbage. Det tager vi senere. Det tager vi i stoveblenderen. Og får det hele mixet godt sammen. Og så er det altså bare at prøve på at nyde mit første glas i lang tid. Tomat, agurk, broccoli, den er der. Det hele.
har sin smag her. Den er godt nok ikke så kold, fordi jeg lige hentet de frugt eller grøntsager hen på markedet, hvor de ligger på bordet. Men jeg kan bare sige, at den er den iskold, som sagde det med god mand. Montana har ret. Du skal ikke begynde at købe de der færdige smoothies. Det har jeg jo ellers troet med, at jeg vil lave det hele med smoothies, som man køber. Og så kommer mine grøntsager deroppe i. Det kan du rent faktisk også godt. Altså det her, det er jo carrot smoothie. Og det kan du godt komme real grass og broccoli og kål det op i. Men jeg har jo taget de rene varer, som du ser her i glasset. Det skal bare ned. 3 glas om dagen, så har du alle 9 produkter igennem. Så har du en krop, der har alle de ting, som dit immunforsvar. Det er rigtig gerne vil have, at du forsøger og forsyner din krop med hver dag. Og det smager vildt frisk. Det smager vildt frisk, men det er jo også kun friske varer, så det vil jo også være mærkeligt andet. God fornøjelse med det. Anden gang jeg går herud, det går jeg om et par timer eller 3, så tager jeg din update en gang til. Nu kan du se den her film først. Vi ses. På gensyn.